I en tid, hvor menneskeskabte forureninger truer med at ødelægge vores elskede klode. I en tid, hvor polerne smelter og verdenshavene stiger på globalt plan og truer med at oversvømme lille Holland. Er der en mand, der tager kampen op mod disse uretfærdigheder? En mand, hvortil vi kan sætte vores sidste håb. Denne mand er tidligere vicepræsident Al Gore. Han kommer nok ikke til at medvirke i denne film, for denne film kommer til at handle om noget helt andet. Nemlig en helt almindelig dreng, der troede han var noget ganske særligt. Jeg henter! Stand, au! Jeg vil bare bide den myre, det gør ikke noget! Jeg tror, jeg får et hjertestop! Ja! Jeg scorer! Det er første gang i hele mit liv! Hjælp! Du gider ikke engang op og fejre det sammen med mig! Egoist! Først skoede jeg et mål. Så undgik jeg en bold. Jeg må da have fået superkræfter. Virkelig ikke har brug for heltegærninger nogen dage. Heltegærninger? Ja. Hvad mener du? Jeg er en superhelt. Det er da ikke nogen superhelt. Det er det. Jeg har en myredreng. Ja, fint nok. Du har et lap papir og et håndklæde på. Ja, fint nok. Det må du gøre selv. Altså. Du synes, du er superhelt, så? Det synes jeg da, for jeg har superkræfter. Ja, som om. Jeg kan vise det.
Nå, ja, okay. Hvordan vil du bære dig med det? Jeg vil vise dig, at jeg kan flyve. Åh ja. Det gør du bare så. Ja, så se her. Jeg flyver! Kan du se, at jeg kunne flyve? Egentlig ikke, nej. Der må have kæmpet noget myremalm i runden. Der er sgu da myremalm i hele Danmarks undergrund. Dels! Jeg kunne ikke flyve. Okay, men det er jo kun fordi, at der er noget... min stjerne står i et dårligt hus i dag. Ja. Men ellers, sikkert. Ja, jeg er usårlig. Nå. Ja, okay. Jeg vil bevise det. Skyd mig. Skal jeg skyde dig? Ej, det vil jeg ikke, jeg har lyst til, altså. Skyd mig, jeg kan nok klare det. Okay. Jeg er klar. Okay. Det kan gå smæk. Hvad siger I det? Vent der, jeg kommer lige med. Jeg kommer lige. Ræk ud.